Jeg glæder mig her virkelig til at komme hjem. Det har været en lang dag i det mærke. Nå ja, det er selvfølgelig rigtigt. Du kunne ikke sige noget. Det er meget dumt at sige. Okay, Bo, så løber vi. Hvis du altså gerne gider skynde dig hjem. Jeg er altid ikke mor og far, men skal kigge sig for hende. Venstre, højre, så skal bare lige bo. Kom sikkert over. Nu skal jeg bare lige ud og ikke over nogen veje. Kom på. Jeg har altid hørt en mor og far, som også er din mor og far faktisk, at det er, man skal kigge sig for. Men nu har vi i hvert fald gjort det. Nu skal vi ind til mor. Mor er hjemme. Ja, mor, vi er hjemme. Mor, er Jørgen hjemme? Ja, selvfølgelig er han det, skatter. Mor, hvad var du, Jørgen? Mor, det kan man jo ikke. Vi skal bare ikke gøre noget. Jeg siger lige hej til Jørgen. Unger, kan ikke lige åbne for døren? Hej, bedstemor. Jeg siger, ja, hvad du? Hvad er dine her? Den er meget. Den skal du ikke prøve. Den er forbudt. Eller hvis man nok er bedst endnu på den her. Habt bedste. Og du er min egen far. Mor. Jeg kunne faktisk heller ikke lide bedste. Det var dejligt, hun døde. Tak fordi du dræbte ham.